Hej, og velkommen til den her video. Vi skal gøre mit hår pænt, og jeg skal vise, hvad I skal bruge og sådan noget. Og på den barbermaskine. Den ser. Nå, men ja, vi skal gøre mit hår flot. Lad os se, hvad vi har her. Ja. Vi tager noget lidt vand. Gør begge dine hænder våde. Gør sådan her op med dig. Ræk den. Rotte, smagtig, sådan her. Så skal I lave det sådan her. Så klæder det op sådan her. Gør man sådan her. Så gør det her lidt. Og sådan der. Skal jeg se her, hvordan hun ser sig ud her. Så det her kan komme helt ned, og sådan her. Det er mit lidt hår. Lige her. Nå. Så gør du lige sådan her lidt, hvis du vil have den føde frisyre, sådan du selv vil lave. Nu har jeg ikke så langt hår, ligesom før jeg havde. Hvis jeg lægger nogle videoer, hvor jeg havde et langt hår. Så her. Lidt tracks. Så skal det her komme ned her. Det her. Så du det her ned, det her, det skal også nå alt det her. Ja. Hvis du drøber lidt, så tager du lige af. Lav din fede frisyre. Så gør du lige sådan her. Når du har sat det sådan her. Agtig, sådan her. Så gør du lige sådan her. Og så har du faktisk fået din fede frisyre. Der er lidt vand her, det tør jeg lige af. Og så tør du bare noget af dit vandhår af. Ikke på frisyren her, men... Ja. Det var det for i dag. Vi ses i en anden video. Hej hej. Vi ses. Hej hej.